Velkommen på idrætssalen i den her skole, Bellahøj skole. I går over og laver, jeg skulle sige 50 sammenholdninger hver. Og jeg skal lige snakke med en vis person, som ikke er kommet, så kan du så få det klokken sag nu og komme i idrætstøj? Jeg har jo lige fået det, jeg skal også lige vise jer noget andet. Rufus, kom frem. Ja, du vil være sagde til dig nu. Nej, jeg har jo lige fået det, jeg skal også lige snakke med Kim, så vent lige lidt. Okay, så skal det også være hurtigt. Han skal lige snakke med Kim. Hej, Wade. Hej. Jeg hedder ikke Wade, det ved du godt. Prøv at se derovre. Hvad? Hvor det er bare klamt, mand. Jeg vil ikke sige det, jeg vil ikke sige det, jeg vil ikke sige det. Min øje. For jeg kan nøje griner, mand. Prøv at se dem lidt derovre, altså. De har fået helt nye sko. Ja, hvor det bare klamt. Hvad? Det er bare almindelige joggingsko. Hvad? Joggingsko? Ja. Altså, hallo. Hvad så? Joggingsko? Hvad? Kim, det har jeg godt nok ikke troet om dig, men du er også min veninde, men du lugter under armen. Nej, jo. Hvad? Ja, skal vi ikke ringe til Wade? Jo, det kan vi godt. Men har du måske den? Ja, det er du. Altså, hallo, hvad så? Okay, Wade, lukker jeg under armene? Ja, det gør du. Har du ikke prøvet at lugte dig selv under armene? Haha, jeg vidste det, Kim. Ja, okay, det var gæs. Nej, det mente jeg ikke. Jo, jeg mente. Hvad, Wade? Der er en mission nu. Løb! Jeg ved, den der dragt er så grim, mand. Jo, og I skulle have tak for at se filmen med Kim Passport og Company. Og nej, man kan ikke købe mifoner. Ja, I må også undskylde, der er nogle fejl, men det kan da jo ske.